guide til, hvordan du kan blive medlem af din lokalforening, så du får stemmeret både til den landsdækkende generalforsamling og din lokale generalforsamling. Så vi starter med at gå ind på codingpirates.dk, og så går vi herop under login og siger medlemssystem. Så kommer vi over på den side, der er her, hvor man indtaster sine login-oplysninger og trykker på login. Herinde der skal vi så ind under tilmeld arrangementer, og så skal vi finde den her lange liste over alle foreningsmedlemskaberne, der er her. Hvis ikke man gider at gå hele listen igennem, så kan man også trykke Command eller Control F og bare skrive navnet på den forening, man leder efter. Så jeg er medlem af DIGO, så jeg finder min forening her, og så siger jeg, at jeg godt vil tilmelde mig aktiviteten. Så står der lidt herinde, og jeg kan se, at det er min formands navn, der står her, og det er 75 kroner. Så går jeg herned og siger, at det må man gerne, og jeg har læst alle handelsbetingelserne. Og så kan jeg vælge her, hvordan jeg vil betale, og der vælger man betalingskort eller mobile pay. Så siger man tilmeld og betale. Så tænker man sig lige om, så bliver man sendt herover, og så kan man så enten indtage sine dankortoplysninger, og hvis man ikke optager en video, så kan man også gøre sådan her. Og så indtaster man sit telefonnummer. Så kommer der en anmodning på mobile pay, og jeg sidder lige på min telefon og godkender den. Og det er gjort nu. Så nu skal vi bare lige opdage det herinde. Ja. Og så kan vi se, at nu er jeg tilmeldt arrangementet Foreningsmedlemskab 2021 Coding Pirates DIGO. Og det var sådan set alt, hvad man skulle gøre.